Hej, mit navn er Josefine. Jeg kommer fra Home Projektsal. Vi står lige nu på adressen Falkoner Allé 114, også kaldet Atelierhaven. Se med her. Disse eksklusive boliger er med en rolig og privat beliggenhed. Ejendommen er inspireret af Frederiksbergs gamle atelier, hvilket blandt andet giver udslag i dobbelthøjde vinduer med et smukt lysindfald i alrummet. Der er kælet for alle detaljerne i denne gennemførte bolig, hvor køkkenet er holdt i et rødt look med mørk olieret egetræselementer fra Jesper Holm. Husene er bygget med genbrugsmursten og har solceller på tagene. Overalt i boligen er der højt til loftet og lagt flotte gulve med gulvvarme, heriblandt et rødt betongulv, flere steder og italienske kvalitetsklinker på badeværelset. Så kunne du også tænke dig at bo i naturskønne omgivelser midt inde i byen, så tøv ikke med at kontakte os.